Velkommen til. Denne video den kommer til at handle lidt om de kassettebåndoptager, som jeg har købt igennem tiden. Det startede faktisk med den her Sony, som jeg kommer til at snakke lidt mere om igennem den her video. Og sidenhen har det udviklet sig til lidt forskellige mærker og lidt forskelligt med både med radio i og ren og skær kassetteafspiller. Men jeg håber, I får en god video. Vi starter ud med kaffe. Men inden jeg starter, så skal vi lige have kigget lidt på en score, jeg havde her forleden til et bagagerumsmarked. Og det er faktisk denne meget fine kasse, meget fine kuffert, som egentlig passer også meget godt til den samling, vi har her i dag, fordi det er en kassettekuffert. Og det var lige en nøgle, der røg ned, fordi det er også fint, at der er en nøgle med til denne kassettekuffert, så der er ikke nogen, der tager min John Mogensen kassetter, Bamses Venner, Havsgaard og Nørgaard. Der er lidt Jotlebiver, De Nattergale og lidt Kim Larsen. Så der er lidt meget dansk og julen med Poul Reichhardt selvfølgelig. Så bag lås og slå med det. Men i hvert fald, jeg vil snakke lidt om de her kassettebåndoptagere, som jeg har i min samling, og som nogle af dem benytter, og andre de står egentlig bare som pynt. Og den, jeg gerne vil starte med, det er en fra midten af 80'erne. Det er en Panasonic. En Auto Reverse Stereo Cassette Player, som er en meget plain Panasonic model RQJ7. Og den jeg gerne vil starte med, det er en Panasonic fra 1980'erne, midten af 1980'erne, en Auto Reverse, som egentlig er en meget standard kassette afspiller Walkman, som man kalder det, med plads til, man kan sætte strøm til, og volume-knappen på den ene side. Og det, der er mere specielt ved denne Panasonic, det er, at der er en direction button. Og den her direction button, det er en meget fin feature, der gør, at man ikke behøver at have sit kassettebånd ud, når den er kørt til ende, eller hørt til ende. Altså, du hører et helt kassettebånd på den ene side, åbner den, skifter kassettebåndet, vender den op og lukker igen. Den her direction button, den kan du bare trykke på, og så kører den anden vej igen. Så den kan køre to veje, og så er du fri for at skifte en kassettebånd. Og dengang i midten af 80'erne, der var det her nok et kæmpe hit, fordi det sparede jo tid for, at man skulle vende de her kassettebånd. En anden, det er Philips, og den er lidt nyere dato, lige omkring 88, 89, 90'erne. Den er også meget plain, den ligner en børne Walkman, men den fungerer, og det er en, man kan bruge. Jeg har selv brugt den. Den har en DBB, en Deep Bass Boost, jeg tror det er, som man siger det, så man trykker ned, ret stor knap, og ellers er den ikke så interessant, at det er en, jeg benytter, men jeg fandt den med den og et par høretelefoner og en manual til 50 kroner, så den har jeg købt til egen samling. Det man så skal kigge efter, hvis man går på loppemarkedet eller leder efter de her Walkmans, det er lige at kigge en tur ind bagved batterirummet. For hvis den er iret til, så er det oftest en Walkman, der ikke fungerer. Så skal man i hvert fald ikke tro, at man kan bruge sin batterier i Walkmanen, hvis den er iret eller ødelagt herinde bagved. Så det er oftest en god måde lige at se, om det her det er værd at give penge efter. En af dem, som jeg har, som har radio i, det er både kassette og indbygget radio. Jeg sidder her i siden. Det er den her Panasonic model SBC 6540. Nu sagde jeg Panasonic, det er en Philips Stereo Radio Cassette Recorder. Nu kigger jeg herover, fordi jeg har nemlig skrevet det ned. Og det er også en, jeg har købt. Den ligner meget den her Philips. Jeg håber også, jeg sagde Philips. Det er den her. Den ligner meget den her Philips i udformningen. Den er lidt stor i det. Den er lidt buet og lidt for tyk i det til at have den i lommen. Ofte så bruger man den jo i bæltespændet. Derfor man har sådan et bælte, en bælteklips, som man kan sætte i bæltet og så lytte til sin Walkman. Men den her, den kommer også med radio. Og det er også en, jeg har benyttet. Der er sådan en lille knap her om bagved, hvor man kan skifte mellem tape og radio. Og
Når man så har gjort det, så kan man skrue for at finde en radiokanal og lytte til den igennem høretelefonerne. Endnu en gang, ikke en, der har noget specielt andet, at man har fået lidt radio ind over, og den har også den her Dynamic Bass Boost, som sidder her på siden. Eller var det en anden side? Den sidder et sted. Der var den. Den sidder heroppe i toppen. Og det er en, man bare lige trykker til siden, og så har man sådan en lidt anderledes, lidt dybere lyd. Deep Bass Boost. Så kommer vi til en, der egentlig ikke er en reel Walkman, men det er en diktafon. Og hvis jeg lige spørger den her, hvad er du? Jeg er en WC Handy Cassette Recorder MK100. Og det er simpelthen en diktafon, som man kan indtale i. Der sidder en mikrofon heroppe i toppen, som gør, at man kan bruge den til at indspille vokaler, hvis man har nogle af de der til vokaler. En musiker kan benytte den her, en journalist kan bruge den til, hvis man er ude på en opgave, og man skal skrive en artikel. Og ellers kan den jo også bruges til andre ting, i hvert fald til at snakke i. Og den benytter de samme kassettebånd som dem her, bare at det her det er kassettebånd, man kan optage på. Og jeg håber, I kan høre det. Det her det var altså en JVC Handy Cassette Recorder, en MK100. Diktafon, meget spændende. En jeg købte for 60 kroner, og den vejer virkelig meget. Den vejer lige omkring 550 gram, mens de andre ligger måske omkring en hel mobiltelefon. Så ligger mobiltelefonen ligger på en 180, måske 150 gram. Den her, den vejer et halvt kilo. Så der er noget gods i denne spændende lille ting fra Japan, en JVC. MK100. Kigger man på en af de lidt sjove fund, som jeg har fundet her for nylig. Jeg har ikke lige fået fulgt op på den eller tjekket op på den. Men det er en Fisher PH45. Og den kom i de her to æsker. Vi kommer til, hvad den her æske det er. Men det er også en kassette. Eller en Walkman. Godt brugt. Det lidt specielle ved den er, at der sidder en lille højtaler her i siden. Og herinde kan man se, at der er en radiofunktion. Men hvor skal kassettebåndet så sidde? Kassettebåndet. Der er jo ikke plads til den. Men hvis jeg lige... Jeg skal være meget, meget påpasselig med denne, fordi den sidder ikke så godt fast. Jeg skal lige have repareret den. Jeg købte den for 40 kroner, og jeg har testet den. Den virker, men den har lidt problemer med volumeknappen. Det jeg tager op her, det er faktisk... Det ligner meget et kassettebånd, men er faktisk en radiofunktion, et tilbehør, som er udformet som et kassettebånd, som egentlig gør, at denne Walkman kan afspille radio. Og det er en meget sjov lille funktion, som jeg skal have undersøgt lidt mere. Men det er simpelthen hele radiotilbehøret, som man sætter i og benytter, hvis man gerne vil høre radio. Og det er så der... Den ene æske passer til. Denne kassette afspiller er jo en lidt spændende. En Fisher-mærket kender jeg ikke. Men umiddelbart så har den alle de funktioner, som en standard Sony og en Philips har. Der er Dolby System i forhold til lyden. Og den har en masse små, sjove knapper, man kan styre her fra siden. Og den kan spole frem og tilbage, og den kan lidt af det hele. Her der kiggede jeg også i batterirummet. Den er lidt irret, men ellers ser den meget pæn ud. Så den skal lige have en rens, og så kan det være, at jeg også lige skal have skiftet de gummiringe, der kører rundt herinde og sørger for, at båndene kører. Fordi den her den har lidt problemer med at trække kassettebåndene. Nu kommer vi til mine favorit kassettebåndsafspillere. Jeg benytter dem selv. Den her Sony, det er en Sony Walkman. Meget kendt mærke, men netop denne Sony VM30, også kaldet 32 og 41, er kendt fra en Netflix-serie, der hedder 13 Reasons Why, som hver gang jeg søger på netop den her VM31 Sony, popper den frem og siger kendt fra denne Netflix-serie. Så hvis du har set den, så kan du garanteret også genkende denne. Jeg har ikke set den, så jeg ved det ikke, men det er i hvert fald det, der popper frem.
og gør, at den her, den åbenbart er populær. Lige omkring midten af 80'erne er den her Walkman fra, og den virker også. Den har ikke nogle specielle funktioner, andet end at man selvfølgelig kan aflytte nogle af de kassettebånd, blandt andet dem, jeg har i min kuffert. Men den, jeg virkelig er glad for at benytte, og den, jeg altid benytter, det er denne, endnu en gang, Sony Cassette Player Walkman, som er en WM B15. Og det er, den er så fantastisk, fordi den har det her, der hedder Mega Bass, som egentlig kan slås frem og slås til, og egentlig styrer selv for high notes og low notes. Så jeg kan styre sådan lidt selv, hvor meget bass vil jeg have i mine høretelefoner, og hvor højt de skal der være i mine høretelefoner, så jeg kan få den mest perfekte lyd. Og jeg synes, den her, næsten uanset hvad bånd jeg spiller, så har den en fantastisk lyd, når jeg selv kan kontrollere det her foran. Så det er i hvert fald min go-to Walkman, når jeg skal lytte lidt forskellige kassette. Simpelthen lidt af den samling, som jeg har fået samlet ind her sidste stykke tid, og jeg synes lige, jeg vil lave en lille video om det. Det skal selvfølgelig fejres med en gang kaffe, før den bliver kold. Hvis du har nogle kommentarer til nogle af de her kassettebånd, hvis jeg har sagt noget forkert, er du velkommen til at skrive ned i kommentaren. Og hvis du har andet, hvis du eventuelt har nogle kassette og spiller nogle Walkmans til salg, jamen så skriv ned i kommentaren, eller lige skriv en PM til mig. Så skal jeg nok svare igen, fordi jeg er mere hugt på at købe lidt flere af de her forskellige ting. Også de lidt mere skøre fund, sådan noget som denne Fisher med indbygget radio, som man kan tage ud og sætte i, hvis man har lyst til at lytte. Og ellers ligesom den her diktafon fra JVC, som er også en meget spændende ting at finde. Tak fordi du så med. Husk at like, dele og subscribe. Og ellers have en fantastisk